Let's get ready to rumble! Mine damer og herrer, lad mig introducere manden, der skal op i ringen. Han er ond og brutal, han er klar på at give slag som en fight night jam. 1% er nok. Jeg sagde 1% er nok. Fuck at være hård udenpå. Har man ikke nok, så er stål. Bliver du banket gul og blå. Nu får du slag. Som Sidney lige fik imod Stig Tøfting i 2009. Venstre hook svinger næverne. Så blev du ramt af et godstog. 1% er nok. Jeg sagde 1% er nok. Publikum sidder med åben mund og polypper, når du forknytter. For alting kan gå i tu, når han slår sin modstander i tusind stykker. Nu får du slag. Han river dig rundt i manesien, til du ikke kan stå på din ben. Nu får du slag. Han flytter fødderne, svæver som en sommerfugl, stikker som en bi, til du bløder. 1% er nok. Jeg sagde 1% er nok. Han har et sindssygt temperament. Det ligger dybt i ham, der ingen frygt at se. Nu får du slag. Folk har forsøgt at slå ham ihjel med en bombe under hans bil. Han knuste tre mænd efter de stak ham ned med en kniv. Han tog kampen op, nu står han her i dag. Fucking klar til at leve. Nu får du slag. Psykiatrien sag. Han har diagnosen paranoid skizofren. Nu får du slag. En mand som er bindegal. Din modstander står til et nederlag. 1% er nok. Han har hvad det kræver på dommedag. Han har hvad det kræver i boksering. Og jeg ved han er sulten i dag.